Se, det her det er nøglen til den nye Jaguar E-Pace. Den er så gennemtænkt, som man for eksempel har en nøgleholder hernede i midterkonsollen. Se, nu ligger den der, eller sidder der, så nu rasler den altså ikke rundt i kabinen. Der er naturligvis nøgleløs betjening. Jeg har startet motoren op, så I kan se sådan instrumenteringen, fordi det er jo noget af det, der kendetegner E-Pacen, at den ser død godt ud. Der er jo tale om en kompakt SUV. Den måler bare 4 meter og 40 cm, det nabolag, i længden. Og derudover mangler jeg en række specifikationer. Det her, det er mit første møde med den. Men I kan jo læse nogle af de engelske subtitles, der gætter jeg på. Jeg har fået flere detaljer omkring lige præcis det her køretøj. Men jeg ved så meget, at ude i motorrummet på den her bil ligger der en 150 hestes turbo dieselmotor. Og jeg ved også, at den har automatgear, og resten skal vi jo opleve, når vi skal ud og køre i den. Det er en fuldstændig ny bil. Og Jaguar har gjort det her rigtigt. De har skabt en bil, som er helt i overensstemmelse med udviklingen, sådan som det er i øjeblikket. Og det, at den er kompakt, det tiltaler mig rigtig meget. I særdeleshed i et land som Danmark, hvor vi ikke har behov for de meget store biler. Det kan ovenikøbet være meget svært at finde parkeringspladser til rundt omkring. Der har man altså en ideel kombination her. Spørgsmålet er, om man har kunnet få det der til at hænge sammen med at skabe en høj bil og med komfortable køreegenskaber og samtidig gøre den dynamisk. Bilen her er udstyret med 17-tommer alufælge, så det er jo ikke fordi, de er så store, så har den 225 mm brede dæk, og 65% er der tale om, det er lavprofil, kan man næsten ikke kalde det. Hvordan fungerer det? Er den dynamisk? Det var mit store spørgsmål i hvert fald. Jeg havde sat i drive, og lad os så komme afsted. Det er ikke så forfærdeligt mange kilometer, jeg har haft mulighed for at køre i den her bil på nuværende tidspunkt. Men jeg har i hvert fald kørt nok til at kunne konstatere, at jeg har en meget fin føling med underlaget. Og det er egentlig overraskende, fordi de der store dæk burde jo faktisk gøre det en lille smule sværere. Og så accelererer den glimrende. Den accelererer så godt, så man skal passe på med det der med hastighedsgrænserne. Fordi den også, som I næsten kan fornemme det her, det er en meget riflet overflade, vi kører på. Asfalten er ret rå lige i øjeblikket. Men til trods for det, så er det altså en meget lydløs oplevelse. Og det er egentlig interessant. Det interessante er også, at man altså i den grad bare har formået at skabe en køredynamik, som er unik i forhold til en SUV. En SUV er høj. Tyngdepunktet ligger højt, og det hænger ikke sammen med at kunne styre præcist igennem kurverne. I særdeleshed ikke, medmindre man sætter super lavprofildæk på, og hvis man gør det, jamen, så får man jo altså en så direkte berøring med underlaget, så det i virkeligheden nogle gange kan være et problem. Men det er der altså ikke her. Det betyder, at man har skabt en ideel, moderne bil. Man sidder højt i den, har en god oversigt over trafikken. Den er sjov at køre i. Og ærligt talt synes jeg, den der motor, den er heller ikke tosset. Nå, nu må vi køre 50 km i timen, så var det sjovt ligesom gået af. Og det er det jo ikke. Fordi så kan man jo nyde, at man kører rundt i den her bil. Man har den store skærm, man kan nyde designet. Det er noget af det, der er meget lækkert ved den her Jaguar i det hele taget. Det er deres nye designs. Jeg kan virkelig godt lide dem.